Villy Damstrup er forfatter og har gennem en længere periode boet i Ishøj. Han har også været landmand, sømand, socialpædagog og forstander, og det har givet ham et meget bredt menneskekundskab, hvilket afspejles i hans bøger. Hans seneste bog, Bogen om Ruth, er en biografi af billedkunstneren Ruth Rasmussen. Hun er en meget levende og spændende dame og særdeles aktiv til trods for, at hun har polio og bundet til sin kørestol. Ja, man kan sige, at den har tre hovedemner. Den handler selvfølgelig først og fremmest om kunst, fordi det er en kunstner, jeg har skrevet om. Men den handler i høj grad også om handicap. Og så handler den om en ukuelig menneskevilje. En ukuelig vilje til at ville mere end lige dagen af vejen. Jeg har aldrig haft lyst til at fortælle. Jeg vil gerne fortælle folk, hvordan verden er, og hvordan den skal være, og hvad jeg følte, og hvordan du skal føle. Ikke? Jeg tror, de ting, du har oplevet, de sætter sig fast i sjælen, ikke? Og hukommelsen. Og så man trykker på nogle taster, så kommer det frem. Jeg har haft behov for at gøre vrøvl og uretfærdighed, for eksempel. Så trykker jeg ikke på uvel, fordi nu kommer en masse ting, hvor jeg har oplevet uretfærdighed, men jeg har det i mig. Og hvad er det meget uretfærdighed i verden? Og det gør mig vred. Og så vil jeg af med min vrede. Og hvis jeg kan komme af med min vrede og lave noget, som jeg synes er godt ud, så er det godt. Hvis jeg kan bruge mine kræfter, for som jeg ikke kan, jeg kan jo gå ud og bokse, vel? Jeg tror, jeg vil kunne lide at bokse og sige, nej for søren, det er for galt det her, ikke? Det, jeg har engang brugt min afmagt og så verdens afmagt og krig og ballade og ting og sager til at udtrykke, især i grafikken. Men så fandt jeg ud af, at det hjælper ikke, at du beklager dig over, hvordan det er. Hvis du vil påvirke andre mennesker, så skal du vise, når det er smukt, når det er godt, når man bliver glad og i god humør. De kulturelle ting, det har jeg først kunnet lave, da jeg begyndte at arbejde sammen med forfatteren Villy Damstrup. Fordi vi har snakket meget frem og tilbage, og jeg kan huske, at det skete en gang, jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at lave. Det er den der kaleidoskop. Jeg har aldrig drømt om at have en kaleidoskop. Det var lidt større end det der. Og så sagde jeg, kunne man ikke lave noget, der lidt større? Men så heldigvis fandt han ud, at man kunne lave det meget større. Og så det var et samarbejde, hvor han har de store idéer, og kunne bruge sine kræfter, og jeg har også store idéer og kunne bruge mine kræfter, ikke? Og min fantasi. Min far var ganske vist bondemand, men han var god til at arbejde med træ, og han holdt meget af træer. Og han plantede jo mange træer. Han var Dalgas-fan. Han elskede det der med at plante træer og troede på Dalgas' idéer med læplantning og alt, hvad det indebærer. Og jeg voksede op med træ, selvom jeg voksede op på en bondegård. Jeg har altid været fascineret af træ. Træ er jo et dejligt naturprodukt, som lugter godt og som er dejligt at arbejde i. Jeg var altid meget misundelig på min far, fordi han var så dygtig til at arbejde med træ. Og da jeg var sådan en lille knægt, der sagde jeg tit til mig selv, at gid jeg dog kunne blive så dygtig en gang til at arbejde med træ. Og om jeg blev lige så dygtig som far, det ved jeg ikke, men i hvert fald så har jeg jo arbejdet med træ i mange år. Altså blandt andet har Ruth og jeg jo lavet et par større skulpturer. Men jeg har jo også arbejdet med gamle træskibe, og det er jo virkelig store ting. Der snakker vi jo om flere tons træ, når man står og beskæftiger sig med et gammelt træskib. Det starter på det meste med, at Villy laver nogle meget rå skitser.
nogle blyantstreger og sådan nogle idéer. For eksempel med Babel. Og han siger, ja, det skal du have lavet nogle mennesker. Så laver han en masse tændstiksmennesker, ikke? Så går jeg i gang med at tegne. Og det, man skal fange hinandens idéer og mål. Og det er ikke altid, jeg gør det, vel? Så siger han, nej, det skal ikke være sådan. Du kan nok tænke, det skal være sådan og sådan. Og man skal være smidig og give efter her og der. Men det er pragtfuldt at arbejde sammen på den måde. Jeg kalder det der samarbejde for en symbiose, hvor begge idéer kan blive til en helhed. Og det har jeg været fantastisk heldig. Fordi når du står og ser på et maleri, det kan være meget, meget flot, og du kan være fantastisk dygtig til at lægge skygger på. Det er noget andet, hvis du kommer pludselig forbi et sted, hov, så var det. Det er ligesom at gå en tur i landskabet, hvor man oplever træer og sten og klipper. Pludselig er de der. Du kan ikke komme udenom, vel? Da jeg spurgte, om jeg måtte skrive en bog om hende, og gjorde hun klart, at det betød, at jeg virkelig skulle grave i hendes tilværelse, og at virkelig skulle ned, også til de eventuelt slemme ting, der har været, de onde ting, de ting, der har gjort ondt. Der gik hun og tænkte på det nogle dage, og så kom hun og sagde, jamen det synes hun var i orden. For hun følte selv, at hendes tilværelse havde været lys og dejlig, på trods af, at hun havde fået polio som ganske ung. Så havde hendes tilværelse alligevel været dejlig, specielt hendes barndom og ungdom havde været dejlig. Og så da vi gravede ned i hendes dagbøger, så viste det sig, at det var jo altså ikke bare solskin det hele. Det har virkelig været forfærdeligt svært en gang imellem. Det har været hårdt. Jeg vil gerne lave en bog, der også var spændende at læse. Og som, hvad skal man sige, virker fortløbende, så det bliver til en slags handling. Og det føler jeg også, at det lykkedes, at det er blevet til en handling, og jeg har også fået mange meldinger tilbage om, at den er virkelig spændende at læse. Den bliver jo lidt eksotisk ved, at Rudyo er født i Argentina og har boet med sine forældre helt ude i junglen i det nordlige Argentina. Det medfører jo i sig selv noget eksotisk. Og så hendes, da hun skulle rejse til Danmark, var det meget sjovt, at hun blev sendt med skib til Danmark. Heldigvis havde hun ført dagbog på skibet, og hun havde gemt alle mulige papirer, om det så var menuen ombord, da de passerede ækvator og så videre, så havde hun gemt det. Og det var dejligt materiale at kunne dykke ned i. Jeg har en mor, som var utrolig god til det. Hun var uddannet Montessori-børnehave, og så har hun gået hos en, der hedder Sofia Rifbjerg, som lærte hende, at børn skal kunne bruge deres fantasi, uden at det kommer og står en lærer ved siden af, nej, det er forkert. Det er ikke sådan. Du skal bruge de farver. Jeg tror, det gav mig mulighed for at slippe fra verden omkring mig. Jeg tror, jeg brugte det der for at finde frem til en anden verden. Det var det bedste, jeg vidste. Og der, så blev jeg også brugt af voksne omkring mig i skolerne. Nonnerne, de fortalte mig lidt om Jomfru Maria og Gud og sådan noget. Og det betød meget for mig, fordi jeg ved ikke, om andre mennesker har behov for at tilbede noget, for at beundre noget og sige, det der, det er rigtigt, det bliver min lykke, ikke? De har så mange helligdage, katolikkerne, det er noget helt andet end vores verden i dag. Og så skulle jeg tegne det på de store tavler. Og det var det nok der, jeg vendte mig til at vise mine ting frem. For jeg vidste, når alle børn kom, så sagde de, nej, hvem har tegnet det, ikke? Troede ikke, jeg bildte mig ikke ind, at jeg kunne leve af at være kunstner. Det kan være, hvis jeg har fået mere støtte, så har jeg måske gjort det, ikke? Da jeg begyndte at gå på aftenskole, og så kunne jeg se, at det var nogle kurser, det hed grafik. Jeg vidste ikke, hvad det var, men jeg har altid godt kunne lide at tegne. Jeg troede ikke, at jeg kunne bruge farverne, for da jeg kom til Danmark, så søgte jeg ind på, hvad hedder den, en anden berømt skole i København. Og ville gerne lære at tegne og male. Og så har jeg nogle billeder, jeg har tegnet og malet i Argentina, hvor det er meget stærke farver.
Men så fik jeg at vide af rektoren, at jeg har ikke forstand på farver. Så troede jeg, at jeg skulle koncentrere mig om det sort-hvide. Så faldt jeg for grafikken, for det har du nogle materialer, som jeg lærte en masse om af en god grafiker. Og så kan man reproducere det. Du kan lave lige så mange kopier, du vil, og få det væk. I stedet for at bruge en masse år, kan man tegne, hvis man er god til det, og finde frem, hvad betyder det. Bare et enkelt menneskekrop på en meget stiliseret måde fortæller en meget mere end en hel side. Jeg vil gerne have haft et par gode bind, for det er så, at jeg har vandret fra galleri til galleri og museer og vise mine ting frem. Det tror jeg, det er det eneste, jeg tænker på nogle gange. Det, jeg vil gerne have haft nogle gode bind. Det lå i luften. Der var to ting, jeg kunne blive. Det var enten at blive landmand eller præst. Min fars drøm var nok, at jeg skulle være præst, fordi han syntes, jeg var så veltalende. Og det var jo mange en gårdmands drøm, at i det mindste en af børnene skulle, og som man siger, blive noget ved musikken. Men det blev altså aldrig. Jeg valgte at blive landmand. Men det var jo en helt anden slags landbrug, end det man kender nu om stunde, da jeg gik ind til det. For der var det jo stadigvæk med heste. Altså at gå bag en spand heste med en plov, og så få sådan en lyslige fure trukket op, ikke sandt, og lugte dejligt af muld osv. Der havde man virkelig romantikken. Men når man blev sendt ud i mødingen for at læse møg på, og så skulle ud og sprede den, det var forfærdeligt knokkelarbejde. Om morgenen, når jeg blev kaldt op, så skulle jeg så ud og flytte fårene. Og når jeg så var færdig med at flytte fårene, så kunne jeg så komme hjem og få morgen med. Og der har jeg grædt mange modige tårer, fordi det var jo næsten altid sådan, at når man kom ud, så var der en eller to af fårene, der havde slået sig løs. Og så skulle man altså indhente dem, have dem fanget, ikke sandt? Og der lærte jeg en vældig god fidus, når man skal fange får, så skal man i hvert fald sørge for, at de ikke får en eneste chance for at stå stille og komme af med vandet. Lige så snart de kommer af med vandet, så er de ligesom klar til at leve igen. Så hver gang man så, de ligesom stillede an til at ville af med vandet, så var det bare med at så få drøn på og råbe og skrige, så de blev forskrækket. Og så til sidst, så var de altså så trætte, at så kunne man rent faktisk skulle hen og fange dem. Jeg har altid været forfærdelig nysgerrig, og jeg plagede mine forældre som barn. Jeg var virkelig en spørgehjørn, og jeg var tit irriterende for lærerne i skolen, fordi jeg stillede utallige spørgsmål, og jeg havde altid forfærdelig lyst til at komme ud og se verden. Vor herres mening var jo nu nok, at vi skulle alle sammen være søfolk. Det er derfor, at cirka 80% af jordens overflade er dækket med vand. Resten, det er jo egentlig bare til at fortøje at være, ikke sandt? Så meningen var jo nok, at vi egentlig alle sammen skulle være søfolk. Det tror jeg var meningen med det hele. Så altså, springet er jo nok ikke så stor, fordi vi er også afhængige af hinanden. Folk på landjorden og folk på søen er jo meget afhængige af hinanden. Søfolk har en vidunderlig humoristisk sans. Og så overgår man hinanden, og så der er en, der fortæller en oplevelse, så er den anden en, så giver den en lille drejning mere, ikke sandt? Og det har ikke noget med fjerne de fem høns at gøre osv. Men det har noget at gøre med, at sømændenes fantasi og fortælleevne, altså måske er en lille smule foran virkeligheden hele tiden. Jeg bor i et såkaldt, jeg kalder det en olle-kolle, og det er så et bofællesskab, som jeg har oprettet sammen med nogle andre mennesker her. Og i det hele taget er det min holdning med bofællesskaber, at det er egentlig meget mere egnet til ældre mennesker, end det er til unge mennesker.
Unge mennesker, de skal ikke bo i bofællesskab eller i kollektiver. For unge mennesker, de skal jo være mobile, og de skal være klar til noget som helst, der kunne flytte sig hen, for eksempel, hvor der er et arbejde. Unge mennesker, de får kærester og så videre, og det er jo ikke sikkert, at kæresten lige kan lide de andre i bofællesskabet. Det er jo meget skægt, at så længe man er ung, der synes man jo, at de ældre er sådan lidt konservative og gammeldags. Men jeg må konstatere, at efterhånden, som jeg er blevet ældre, så må jeg konstatere, at det er jo omvendt. Ældre mennesker er jo langt mere tolerante end yngre mennesker er, fordi vi har haft børn, ikke sandt, og vi har oplevet, hvor svært det for eksempel er at opdrage børn. For det er jo en af de allerstørste kunstværker her i tilværelsen, det er at opdrage børn. Og vi har fået kanterne slebet af. Tid, det er bare en samling af små aforismer og digte, som jeg har skrevet i årenes løb. Jeg har aldrig haft det med at leve med en blog i baglommen, og når jeg så kom i tanke om en eller anden ting, som jeg synes, jeg bruger at skrive ned, så skriver jeg det lidt ned på papir, at jeg er jo rundt om mange forskellige ting her. Det er jo ikke sådan et bestemt emne, men det er hele tiden forholdet mellem mennesker, jeg beskæftiger mig med. Det er jo sådan set det eneste, det rigtige ved at beskæftige sig med. Det er menneskelige forhold. Det er jo det hele tilværelsen drejer sig om.